Hej, jeg hedder Mathias. Jeg er 18 år gammel og går på Mariegruppeskolen. Jeg har Williams-syndrom, der indebærer, at der var mindre, der fik jeg dårligt hjerte, men jeg er heldigvis blevet opereret for det. Jamen, jeg går simpelthen på Mariegruppeskolen over i Stubbekøbing, hvor det er, at vi er jo i gang med at have et emne om eksplosiv. Det vil sige, at vi er jo i december måned, og nu er det så sådan, så der skal i gang med at fyre stå fyrværkeri af sådan, og det bliver jo meget spændende. Og jeg har en kæreste, hun er 16 år gammel, og hun går 2 gange om ugen går hun i praktik her. Det er jo dejligt. Kære Kabisha, jeg synes, du er rigtig, rigtig sød, og jeg synes, at du er en rigtig, rigtig god veninde. Hej hej.